Hej og velkommen til Stark Shop København S. Lad os komme ind og se, hvad vi har. Velkommen til Stark Shop Frederiksberg C. Træd indenfor. Stark Shop henvender sig til alle, både til den professionelle håndværker og også til den private. Det, der er konceptet, det er, at vi vil gerne bare være tæt på. Man kan gå herned, og man kan bære sine materialer hjem. Det, man ikke kan bære, det leverer vi. På 180 kvadratmeter har vi alt det, man har brug for. Spartel, så har vi fugemasse til både inde og ude. Maling, det vil sige, at vi har vægmaling, vi har træmaling. Vi har malertape, vi kan tonemaling. Og vi har selvfølgelig lister, hvor man har mulighed for at låne tæv, og man kan transportere den hjem i bussen eller på cyklen. Vi har flyttekasser til dig, bølgepap, vi har bobbelfolie, vi har flyttetæpper, og så har vi en hund. Og vi har nøglemaskine. Så har vi arbejdsbelysning til byggepladsen, eller når der skal males derhjemme. Alt vores inventar, det er lavet af genbrugsmaterialer. Forklæder, det er genbrugsmaterialer. Som man kan se, det er gamle krydsfiner. Den her gamle købmandslist, den stammer oprindeligt fra en købmandsforretning inde på Østerbro, og nu har den fået en ny liv som ekspeditionskranke i Stark Shop. Arbejdstøj fra top til to. Og masser af powertools til enhver opgave. Savklinger, slippapir og bord. Vi har masser af hylder i færdigmål. Det er jo de færreste, der har mulighed for at håndtere en helt krydsfinerplade, en helt spåndplade. Vi har mulighed for at skære det ud for kunderne, og så kan vi levere det dagen efter, enten til butikken eller hjem til kunden. Vi har en lille udstilling af gulve og fliser og indvendige døre. Man kan bestille varerne her. Vi kan sørge for, at de bliver leveret, eller man kan hente dem dagen efter. Og her så har vi også et kæmpe bredt udvalg af håndværktøj. Save, tinger, skruetrækkere og skruetvinger med hammer. Skulle man eventuelt stå og have et enkelt projekt, hvor man lige står og mangler noget værktøj her nu, så er der altså mulighed for det også. Man kan nemlig låne en hel værktøjskasse fyldt med håndværktøj.